Medfølende sætninger arbejder dybt med essensen af dig selv. Jeg er blown away, når jeg bruger medfølende sætninger, fordi det har simpelthen hjulpet mig uendeligt meget i forhold til noget af det, hvor jeg har følt, at jeg har siddet fast i nogle mønstre. Noget, der blev ved med at ske igen og igen, hvor jeg bare har haft sådan lidt, stopper det der aldrig. Nu bruger jeg medfølende sætninger, og det vil jeg rigtig gerne dele med dig. Når vi arbejder med medfølende sætninger, så er det, at vi begynder at have en medfølelse for os selv. Ofte så ryger vi i kritikeren, vi ryger i perfektionisten. Vi slår os selv oven i hovedet over, at vi ikke kan blive en bedre udgave af os selv. Hvorfor stopper det ikke? Hvorfor bliver jeg ved med at gå tilbage? Gå tilbage til det, jeg ikke kan lide ved mig selv. Og hvorfor kvarer jeg mig? Jeg skuffer andre. Der er masser af de her hæmmende overbevisninger, som vi kan gå og få det dårligt over. Når du begynder at bruge medfølende sætninger, så begynder du at have medfølelse for din indre kritiker. Du begynder at få ændret dit tankemønster, og du bliver også mere bevidst om, hvordan taler du egentlig til dig selv. Jeg har i mange år arbejdet med hæmmende overbevisninger, og jeg har arbejdet med mennesker for at hjælpe dem og støtte dem til at slippe nogle af de dårlige, kritiske sætninger til sig selv. Jeg har nået rigtig langt, men da jeg støtte ind i medfølende sætninger, der skete der en forvandling. Fordi der var ligesom om, der var noget, der blev vendt op og ned. Det jeg troede, at jeg skulle prøve at se, om jeg kunne opløse, at jeg skulle erstatte med noget andet. Så måske har du også lært det her med, at du skal ikke gå og sige, at jeg er ikke god nok. Du skal gå og sige, at jeg er god nok. Men det hjælper bare ikke noget, for når essensen af dig, det der ligger nedenunder af din programmering eller din underbevidsthed, det egentlig har følelsen af ikke at være god nok. Så kan du sige nok så mange gange, jeg er god nok, jeg er god nok, men det er jo ikke sandheden. Og der er spejlteorier, der er en masse andre metoder, som prøver at ændre det. Det jeg har lært, medfølende sætninger, det er lidt specielt til at starte med, fordi du begynder at skulle tale til dig selv fra et andet sted. Jeg plejer at sige, at man ligesom går i meta, eller du kan også gå i dit højere selv, eller forestil dig, at du står i en anden udgave af dig selv og taler til dig. Og det du egentlig gør, det er, at du anerkender og er medfølende, det vil sige, at du giver ro og plads, og du fortæller dig selv fra et andet sted, at jeg er ked af, at du ikke føler, at du er god nok. Og på den måde bliver du ved med at tale til dig selv, så når jeg går rundt nu, og måske tænker, pokkers, hvorfor fik du ikke gjort det? Så kan jeg egentlig sige til mig selv, jeg er ked af, at du slår dig selv oven i hovedet. Jeg er ked af, at du føler, at du ikke er god nok. Og så tager jeg vejrtrækninger samtidig med. Det er ganske enkelt, men for mange virker det meget akavet til at starte med. For mig er det en ren naturlig del nu, fordi nu ved jeg, at det opløser den følelse og den indre kritiker af mig selv, som gør, at jeg får det dårligt, og jeg ikke føler, at jeg står stærkt i mig selv. Det har forandret min indre core. Det har forandret den indre måde, jeg kigger på, jeg ser på andre, og jeg står her også nu og taler til dig. No more bullshit. Jeg ved, det virker, for jeg har prøvet det på mig selv. Jeg ved, at det har klikket noget på plads i mig. Det jeg lige har fortalt dig om nu, der er jo selvfølgelig meget mere til det. Så hvis det er, kom med på et af mine kurser, mine online forløb, hvor jeg arbejder med de medfølende sætninger, hvor jeg virkelig går dybt ned, fordi der, hvor vi får fat os, det er også det, at da vi var mindre, at vores indre barn måske endda kiggede ud og tænkte, hvorfor gør de andre, som de gør? Hvordan er det, jeg skal passe ind? Eller hvorfor får jeg ikke den kærlighed, som jeg rigtig gerne vil have? Eller anerkendelse? Det er her, at vi får drejet på de her knapper, og det er her, at jeg ved fra andre, at de lige pludselig oplevede, så var der noget, der kom på plads. Det var ligesom om, finally, så kunne jeg hvile i mig selv, og jeg fik ro. Håber, du er blevet nysgerrig. Kom med. Det er genialt.